Jørgen Skovgaards, det her. Ved du, hvor det hænger? Med skattejagt. Er det ikke bedre, at jeg bærer den? Jo, det kan Så skal vi lige passe på. På det tidspunkt i starten af 1891 havde vi nogle meget, meget kolde måneder. Det vi står ved, det er et billede i nogle... Ja. Klimatolog er en, som populært sagt kigger på brugt vejr. Vejr, der har været, det forgangne vejr. Til forskel fra en meteorolog, der mere kigger ud i fremtiden. Kendetegnende for de gamle kunstnere, det var, at de var meget realistiske. Der var ikke meget abstrakt over det, så man kan godt sige noget om vejrsituationen, selvom det ikke er et øjebliksbillede. Så der er virkelig noget lidt interessant for dig ved at være på et museum? Og ja, på gammelt vejr? Det er nemlig gammelt vejr det hele. Ja. Her har vi et billede af Dankvart Dreyer. Det er forklipningen. Altså, vi står med et billede af Lundby. Vil du have, at jeg kigger der eller på dig? Så er vi rykket videre. Så er vi rykket videre, og så ser vi et billede her af Krøyer. Folk vil nok sige, det er kedeligt. Det er gråt, det er gråvejr. Men det er faktisk den vejrtype, der er mest almindelig i Danmark, og det er den, der berøver os flest solskinstimer. Man ser en kold eller en kølig, klar efterårsluft med nogle få skyer i. Med et snedække, så er der ikke noget skarpere lys i Danmark end i sådan en situation. På dansk hedder det mere optårnede blomkålskyer. Og det har nok trukket tråde til hans Italiens tur. Det er et ret flot billede af cumulus i skygader.